Ja, vi er i gang med at finde den her cirkels diameter. Vi skal finde arealet af en cirkel. Det vi gør nu er, at diameteren er 10 cm. Og for at få radius, skal man bare halvere det. Så det bliver 5 cm. Så for at få arealet, skal det radius gange radius gange pi. Og pi altså 3,14. Ja, og det er lige med. Det kan I så finde på en lommeregner, hvis det er. Og husk at skrive, at det er kvadratcentimeter. Kvadratcentimeter skriver i centimeter med et lille total over. Husk selvfølgelig dobbeltstreger.